Hvad med jer? Er I klar eller hvad? Er I klar til at blive helt af? Det er ikke mange ører. Ud der træer på den herovre. Jeg skal lige høre, om I kender den her til alle de forfærdelige ting, der er sket i verden, så det er meget vigtigt.